Der var en. Du skal huske, formålet er jo at gå igennem væggen, ikke? Prøv at se det hernede fra. Kan du mærke, hvor jeg har fat? Ja. Nu skubber jeg med. Der var en. Så op den gang. Ja. Kan du huske, vi talte om det her perception is reality? Kan du huske, vi talte om det sidste? Ja. Vi så Matrix det første gang, du var her, ikke? Det. Ja. Det er jo på et tidspunkt der, hvor de er inde i sådan en underlig lejlighed, hvor der sidder nogle skaldede munkebørn derinde og med en skæg. Ja. Ikke også? Jo. Og så kommer ham med læderjakken derinde, og så kan han se, at de kan bøje skægen. Ja, de bøjer den, ja. Og så siger han, hvordan er det nu, I kan bøje den der skæg der? Ja, det forstår han ikke. Nej. Nej. Og så kigger det skaldede munkebørn op på ham, og så siger han, det er ikke nogen skæg. There is no spoon. Ja, jeg kan godt huske. Ikke også? Jo. Perception is reality. I virkeligheden, den er inde i hovedet, ikke også? Det er opfattelsen af virkeligheden. Perception is reality. Kan du huske det? Det talte med mig om. Ja. Der er ikke nogen væg. Hvis jeg tænker, den er der ikke, så er den der ikke. Bingo. Ja. Hvordan tror du, Lars Løkke kom ud fra Venstres folketingsgruppemøde her sidste gang? Og lige pludselig var han væk. Davej! Du kom bare ind! Jeg har noget kaffe til de herrer. Ja, tak skal du have, Eva. Vi tager det ind, Davej, min. I går eftermiddag, der trådte jeg på en hund. På en hund? Jeg vil ikke flytte mig for en hund. Hvis jeg går ned ad gaden, og der kommer en hund i snor, og den ikke bliver trukket til sig af ejeren, så træder jeg på den. Så træder du på den? Det sker jo i øjeblikket, ikke? Jeg kommer gående. Jeg ser, at den bliver ikke trukket til sig. Jeg løfter min fod. Det var en lille hund. Og den går sådan her. Og jeg jogger den lige oven i ansigtet. Og det er jo simpelthen... Det er jo et splitsekunds beslutning. Ja. Og ved du hvad? Jeg kan skænke den tanke før nu. Nej. Just do it. Jeg gør det bare, ja. Jeg siger, at success is buried at the other side of rejection. Kender du det udtryk? Nej. Altså, at succesen er begravet på den anden side af... afvisningen. Og så kan man sige, hvad er det for en afvisning? Det er afvisning af ens impulser. Du står der i TV2 Midtvest. Ja. Og knotten. Hvad har du lyst til at gøre ved hende der, og journalisten der? Jamen, det ved jeg ikke. Jeg har i hvert fald lyst til at råbe af kameramanden. Tag du for eksempel Niklas Bandner, ikke også? Ja. Han er jo kørt med en taxichauffør. Og det er sådan en dumrian, det er, som ikke kan finde ud af, skal jeg så til højre her, og hvilken vej skal vi køre, og det ene og det andet, ikke? Det bliver man træt af, jo ikke? Mm. Tror du, Niklas Bandner, han tænkte sig særlig meget om, inden han knaldede den der taxichauffør ind på lampen? Nej, det vil jeg ikke tro. Tror du ikke, han fulgte sine impulser? Jo. Oh. Jeg synes, du, Niklas Bandner, han er succesfuld eller ikke succesfuld? Altså, han er jo en broget karakter, men... Vinder eller han taber? Han er en vinder, vil jeg sige. Det vil jeg også sige. Ja. Du kan omskrive det her, success is buried at the other side of rejection, til det, som Nike har lavet om til, just do it. Men skulle jeg have knaldet hende journalisten ind på lampen, så? Det ved jeg ikke, hvor jeg var der jo ikke i situationen. Det kan da godt være, at det var det rigtige at gøre i den situation.